Shit! Hvor kører han ud, og så stiller han. Lad ham ligge ud på gælden. Han kommer, så sæt ham over kysten. Vi kan få på Jeg ved ikke, hvad jeg skal sige. Vi stiller ham ude på en jyske bank. Ja, men bare høre, det er bare så Nej, han er vant til. Jeg kan godt lide hans øjenbryn, de er helt lille. Det kan jeg godt virkelig godt lide. Jeg fatter ikke, at det ikke er vågen endnu. Prøv at se, hvem der er pisse godt. Det siger du ikke. Skal vi trække ham tilbage igen? Bare stil den derovre. Jeg er bare stille op i hjørnet. Ej, vi skal jo helst have ham tilbage igen. Ja, du skal lige få den tilbage igen. Det er ikke cykelstativ. Det er bare det der... Nej, jeg skal ikke stille ham op til der barn derovre. Så godt, Frankie. Så rigtig godt. Du har ikke tænkt, at du lige vil væk ham bare... Jeg skal ikke væk ham.